er sket? Er det okay? Der er eksisteret min cykel. Din cykel? Var det en stat i cykel? Ja. Kan du forklare, hvordan det ser ud? Han har rød hår. Rød hår? Kan du ikke forklare noget? Det så jeg ikke. Nå. Nå, vi skal have noget andet tryk på dig. Ja. Hvornår skal vi egentlig være tilbage? Var det ikke 11.30? Var det ikke lidt år? Nej, klokken 11. Og der er fandme god tid. Vi har sgu 11. Der er 2 timer. Ja, du forklarer, hvor lang tid det tager. Nej. Hold kæft! Nej, stop den her. Victor! Tag din jakke, og så tag bukserne helt op. Det er jo ikke sådan en form for underlig porn, eller altså. Og så strømmer den ud af bukseren. Nej! Så er det en rigtig rapist. Nej, så, han siger ikke lige en rapist. Der skal bare være en, der skubber ham. Ja, han er instruktør. Han bestemmer. Bare lige prøv. Ja, skal jeg fucking ikke? Jeg er altid tøj på jer. Fucking rapist. Nå, de er ikke stopper.